Og til Eugene Floysik, som havde årgangens højeste eksamen, og som nu er direktør for Petskud, reklame og marketing. Mine damer og herrer, gæster og venner, når jeg lader blikket glide hen over et velkendt ansigt nede i salen, ja, så er det næsten som at være tilbage i den herlige skole. Sådan, hvad har været det bedste indtil videre? Pauserne. Vil I have historien? Nej, jeg mener det. Han var virkelig sød. Det var faktisk ret romantisk. Sommerfløjten, hun var sgu sej. Sommerfløjten smiler til mig. Hun stod der, og det så gik. Han stod der, gav mig et blik. Sommerdag, hvor vi lag. Helt over til en sommernat. Walla, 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 ho. Og for det, fik du det, du skulle have. Jeg siger baby, pas på dig selv. Husker han løfter vi gav. Hvad mon hun laver i dag? Sommernat gjorde mig besat. Oh, yeah. Den